Så er der igen nyt fra Speedway-fronten. Det er i dag torsdag den 21. september 2017, og vi befinder os på Moldau Speedway Arena, hvor Holsted Speedway Klub og deres stab af dygtige frivillige er værter for en Speedway-match i Danmarks turneringens første division for 500cc-maskiner. Vejret var bestemt ikke det bedste, man kunne ønske sig. Det var overskyet, og så dryppede det ind imellem en lille smule. Men det gik dog. Banens beskaffenhed gav anledning til visse bekymringer. Men takket være et fantastisk fint stykke banearbejde fra især Ernst Bøghs side, så blev der skabt en speedwaybane, som det blev rimeligt at køre på. Der deltog fire klubber i matchen, nemlig Esbjerg, Holsted, Glumsø og Grindsted. Og det var bestemt et felt på i alt 20 ryttere, der både ville, kunne og havde lyst til at kæmpe. Og de skulle ud i en match på 20 heat. Det var nogle af de meget unge og fremadstormende speedway-ryttere, vi har i Danmark. Heldigvis for det. Og de var alle sammen mødt op med en fantastisk lyst og gejst til denne her speedway-dyst. Og der blev bestemt ikke lagt fingrene imellem. Matchen startede kl. 19, og de første fem heat var bestemt fyldt med problemer og mange omstarter, hvorfor nogle nok frygtede lidt for tiden, da det var normal arbejdsdag om fredagen. Men da ellers begyndelsesvanskelighederne var overstået, blev det til en både fin og yderst spændende speedway-match, takket være de unge og med ildhu fyldte speedway-ryttere. Og så selvfølgelig igen takket være blandt andet Ernst Bøgh for det kæmpe arbejde, han satte i værk. Man havde blandt andet gjort det, at man havde skubbet en del af dirten fra banen ind på midterstriben. Og så var den jo lige pludselig væk. Og hvad gjorde de dygtige og smarte Holsted-folk så? Jo, de havde simpelthen købt en strib af Dannebrogsflag. De her små, I ved godt, man benytter til fødselsdag. Og dem havde de sat hele vejen rundt, så det var jo fantastisk at se sådan en fest, der næsten var udsigt til. Men det var altså for at markere, hvor midterstriben den skulle have været. Her startede første heat, og der har vi i rød Mathias Nielsen. Vi har i blå Sam Jensen, vi har i hvid Nikolaj Rosgaard og i gul Emil Engstrøm. Og der sker jo desværre det, at der styrte faktisk to ryttere først her, og så styrte derudover en mere. Således at tre af rytterne i første heat, de faktisk styrtede. Og det medførte, at de to udgik. Og så var der lige pludselig kun to, der skulle køre i omstarten. Og det blev Emil Engstrøm i gul og Nikolaj Rosgaard i hvid. Og for lige at rekapitulere, så er det sådan, at rød det er Esbjerg, og blå det er Holsted, og hvid det er Glumsø, og gul det er Grindsted. Og som sagt er det her Emil Engstrøm, der ligger forrest i første heat. Og det er klart. Det er naturligvis noget, som holdleder Morten Pedersen sætter stor pris på. Det er jeg helt sikker på. Men det var unægteligt en vanskelig bane at køre på. Og rytterne og deres maskiner, jamen det vil jeg slet ikke nævne, for de lignede bare noget, der rigtig, rigtig var fyldt med snavs. Fordi hvis man som rytter kom til at ligge i strålen fra en kollega, ja, så fik man jo den lige både ind på maskinen og ind på sig selv. Og det er klart, det kunne man i hvert fald se. I heat nummer 2, der har vi en startsnor, der kommer i vejen, og det betyder så, at rød rytter, der rammer startsnoren, han skal starte for 20 meter pletten. Der var i rød Jonas Jensen fra Esbjerg, i blå Martin Hansen Holsted, og i hvid Dominik Møser fra Glumsø, og i gul Jason Jørgensen, der kører på Grindsteds hold. Dominik Møser, han udgår. Og så er der kun de tre rytter tilbage,
Og der kan man se, at her er det gule Jason Jørgensen, der er lagt sig i front. Og så ligger Martin Hansen i blå på anden pladsen. Og i rød Jonas Jensen på tredje pladsen. Og på det her tidspunkt, der er Dominik Mølser fortsat med i dette heat. Men han udgår og når altså ikke at komme med i mål sammen med de tre øvrige ryttere. Og det blev så igen en fantastisk heatsejr til Grindsted. Og så kommer Dominik Møser her. Men da han kører direkte i ryttergården, ja, så får han altså betegnelsen, at han er udgået af heatet. I heat nummer 3, der har vi rød Kasper Andersen Esbjerg. Vi har i blå Patrick Justen Holsted, i hvid Claus Wissing Grumsø og i gul Peter Krager. Og der sker der det, at blå rytter Patrick Justen, han styrter. Og så bliver der lavet en omstart uden deltagelse af blå rytter. Og her har vi så omstarten, og der er det i rød Kasper Andersen, i blå, undskyld, i hvid Claus Wissing og i gul Peter Krager. Og der bliver Kasper Andersen overhalet af Claus Wissing, der her vedbringer sig så i spidsen for heatet. Og så ligger som sagt Kasper Andersen på anden pladsen, og Peter Krager, han ligger på tredje pladsen. Og her på rymmende pind på sidste omgang er det stadigvæk således, at det er Claus Wissing i hvid, der ligger på førstepladsen, og Kasper Andersen på andenpladsen, og Peter Krager på tredjepladsen. Og det blev den stilling, der var gældende, da rytmen kørte over målstregen. I heat nummer 4, der har vi i rød Tim Sørensen. Vi har i blå Sebastian Mortensen. Vi har i hvid Patrick Hansen. Og i gul Morten Bilenbrink. Og der sker der det, at blå rytter Sebastian Mortensen, han styrter. Man kan se hans maskine, den stejlede her første gang, og så stejler den igen her. Og der lykkes det ikke, Sebastian er klar det. Og det må jo siges at være noget af en voldsom en, at maskinen den stejler på den måde, for det er utrolig svært at kontrollere, hvorhen maskinen den lander. Og desværre sker der som sagt det, at Sebastian i blå, han bliver udelukket, og så bliver du foretaget en omstart alene med tre ryttere, og det er således Tim Sørensen i rød, og i hvid Patrick Hansen og i gul Morten Bilenbrink. Og der er det Tim Sørensen i rød, der er bragt sig i front for Esbjerg, og så ligger Patrick Hansen på tredje pladsen og Morten Bilenbrink på anden pladsen. Men det stiller store krav til rytternes kørefærdigheder at køre på den her bane. Men efterhånden som aftenen den skred frem, så lykkedes det faktisk for de forskellige ryttere at finde en måde at køre banen på, så der kom noget herligt fint og spændende speedway ud af det. Men det er stadigvæk Tim Sørensen, der her har adgang til at vinde en heatsejr, og det kan man jo tydeligt se på om, at det kan han godt lide, for han kører lige på baghjul hen over målstregen. I heat nummer 5, der har vi rød Jannik Sørensen. Vi har i blå Niklas Clausen, i hvid Nicky Granholdt og i gul Joshua Coyne. Og der sker det, at Jannik Sørensen han styrter, og så bliver der etableret en omstart, men uden rød deltagelse. I omstarten af heat nummer 5, der har vi i blå Niklas Clausen. Vi har i hvid Nicky Strandholdt og i gul Joshua Coyne. Og der sker det, at Joshua Coyne i gul ligger sig i front, og så ligger i blå Niklas Clausen på anden pladsen, mens i hvid Nicky Strandholdt
ligger på tredje plads. Feltet det viser sig at blive utrolig langstrakt. I det afstanden imellem en gul Yorkshire Coin og så en hvid Nicky Strandholt bliver ekstremt stor. Faktisk så indhenter Yorkshire Coin og Niklas Clausen om et øjeblik Nicky Strandholt. Og da gul Yorkshire Coin kører over målstregen som vinder af heat nummer 5 og med Niklas Clausen på anden pladsen, der sker der det, at der mangler Nicky Strandholt at køre en hel omgang. Men i et 5 blev altså vandt af en gul Yorkshire Coin. I heat nummer 6, der har vi i rød Mathias Nielsen. Vi har i blå Martin Hansen, i hvid Claus Wissing og i gul Morten Biedenbrink. Og der er det i hvid Claus Wissing, der har lagt sig i front. Mens i gul Morten Biedenbrink ligger på andenpladsen, og så i blå Martin Hansen på tredjepladsen, og så ligger i rød Mathias Nielsen på fjerdepladsen. Men det lykkes faktisk Martin Hansen her i blå at overhale i gul Morten Biedenbrink, så ledes Martin Hansen, han kommer op på andenpladsen. Og så ligger Mathias Nielsen fortsat på fjerdepladsen. Men i front, der har vi fortsat på førstepladsen Claus Wissing, der blev heatvinder af heat nummer 6. I heat nummer 7, der har vi i rød Jonas Jensen. Vi har i blå Sam Jensen og i hvid Patrick Hansen og i gul Peter Carter. Og der er det i blå Sam Jensen, der jo er på hjemmebane, der har lagt sig i front, mens der er en vældig kamp om anden og tredje pladsen imellem rød og hvid rytter. Og der sker så det, at stillingen er fortsat, at Sam Jensen ligger på førstepladsen, så ligger Patrick Hansen i hvid på andenpladsen, og i rød Jonas Jensen på tredjepladsen, og i gul Peter Karker på fjerdepladsen. Og det blev den stilling, der var gældende her, hvor rytten har kørt i mål. I heat nummer 8, der har vi i rød Kasper Andersen, vi har i blå Sebastian Mortensen, vi har i hvid Nikolaj Rosgaard, og vi har i gul Jason Jørgensen. Og der er det gule rytter Jason Jørgensen, der er lagt sig i front, mens han har i rød Kasper Andersen liggende på anden pladsen, og så ligger Sebastian Mortensen på tredje pladsen, og i hvid Nikolaj Rosgaard, han ligger på fjerde pladsen. Jason Jørgensen har allerede fået slået et fint hul, og ligger til en sikker heatsejr, medmindre der sker noget uforudset. Kasper Andersen forsøger ganske vist at få kontakt, men med den afstand, der er imellem Jason Jørgensen og Kasper Andersen, der tror jeg ikke, det lykkes. Og det betyder, at der på ny er en heatsejr til Grindsted her, hvor rytten er kørt over målstregen. I heat nummer 9, der har vi rød Tim Sørensen. Vi har i blå Patrick Josefsen. Og vi har i hvid Dominik Møser og i gul Emil Engstrøm. Og der er det i hvid Dominik Møser, der er lagt sig i front. Og så ligger Tim Sørensen i rød på andenpladsen. Og på tredjepladsen, der ligger Patrick Josefsen. Og så ligger i gul Emil Engstrøm. På tredjepladsen. Men der sker det, at Tim Sørensen, han er ved at komme galt et sted over i barrieren og bliver derved skubbet ned på fjerdepladsen. Så ledes det, at det bliver Dominik Møser, der indtager førstepladsen i hvid
og så Emil Engstrøm på andenpladsen, og Patrick Josen på tredjepladsen, og så Tim Sørensen på fjerdepladsen. I heat nummer 10, der har vi i rød Jannik Sørensen. Vi har i blå Niklas Clausen, i hvid Nicke Strandholt og i gul Joshua Coyne. Og der er det i blå Niklas Clausen, der er lagt sig i front. Og så ligger i rød Jannik Sørensen. På tredjepladsen, men han kommer her op på andenpladsen. Ah, der er lige lidt kamp derimellem. I rød Jannik Sørensen og i gul Joshua Coyne. Men det ser ud til at være Jannik Sørensen, der løber af med sejren og bringer sig herved på andenpladsen, og så ligger Joshua Coyne på tredjepladsen, og Nicke Strandholt, han ligger på fjerdepladsen. Han kommer kørende her, og det vil sige, at han bliver faktisk om et øjeblik overhalet. Men det blev han så ikke. Men han skulle faktisk køre en omgang mere. Nummer 11, der har vi i rød Mathias Nielsen. Vi har i blå Patrick Josefsen, og vi har i hvid Patrick Hansen, og i gul Jason Jørgensen. Og der er det, som det kan ses, i gul Jason Jørgensen, der har lagt sig i front, mens i hvid Patrick Hansen ligger på anden pladsen, og så ligger i så ligger rød rytter Mathias Nielsen på tredjepladsen, og blå rytter Patrick Josefsen, han ligger på fjerdepladsen. Men Jason, han har indtaget førstepladsen, og den tvivler jeg meget på, at han giver slip på, med mindre at han naturligvis bliver tvunget af en af de andre ryttere. Men han har fået slået et gevaldigt hul, og det virker til, at det blev derfor, at han kunne køre i mål her, som sikker vinder af heat nummer 11. I heat nummer 12, der har vi i rød Jonas Jensen. Vi har i blå Sebastian Mortensen. Vi har i hvid Claus Wissing og i gul Emil Engstrøm. Og der sker det, at Sebastian Mortensen, han styrter i sidste omgang. Men det er i hvid Claus Wissing, der har lagt sig i front. Og så ligger Emil Engstrøm på anden pladsen. Og Sebastian Mortensen, han ligger faktisk på tredjepladsen her. Og så ligger i rød Jonas Jensen på fjerdepladsen. Og stillingen er stadigvæk den samme. Men der sker så det, at Sebastian han styrter lige før mål,
Jeg når ikke at se det, fordi jeg har min kamera rettet imod den forreste del af Elias. Men det blev Claus Wissing i hvid, der vandt heat nummer 12. I heat nummer 13, der har vi i rød Kasper Andersen. Vi har i blå Sam Jensen, i hvid Dominik Møser og i gul Martin Pietenbrink. Og der sker der det, at der er en rytter, der kører i snoren, og så bliver reserveret en omstart, hvor rød rytter Kasper Andersen, han skal starte fra 20. pladsen, eller 20 meter pladsen. Undskyld. Men til trods for, at Kasper Andersen har det handicap, at han starter 20 meter bag ved de øvrige ryttere, så etablerer han alligevel så stor en hastighed, så han faktisk når at overhale og bringe sig op på anden pladsen. Og det må jo bestemt siges at være noget af en præstation, når man tænker på, hvor vanskelig banen den er at køre på. Som vi kan se her, så kæmper Kasper Andersen, og så vil skæbnen jo, at maskinen den går i vejret for Morten Pilenbring, og der bliver han så skubbet ned på tredje pladsen. Og det blev så Sam Jensen i blå, der vandt heat nummer 13. I heat nummer 14, der har vi rød Tim Sørensen. Vi har i blå Martin Hansen, i hvid Nikolaj Rosgaard og i gul Peter Kakler. Og der er det Peter Kakler, der på Rindsteds vegne er langt sig i front. Og så ligger Tim Sørensen i rød på anden pladsen og i blå Martin Hansen på tredje pladsen og Nikolaj Rosgaard i hvid på fjerde pladsen. Peter Karl ser ud til at have fuld kontrol over heat nummer 14, og får endda slået et gevaldigt hul til kollegaerne i feltet. Og det betyder naturligvis, at han kan køre imod med en ny heat-sejr til Grindsted. I heat nummer 15, der har vi i rød Jannik Sørensen. Vi har i blå Niklas Clausen, i hvid Nicky Strandholt og i gul Joshua Krøyen. Og der er det blå rytter Niklas Clausen, der har bragt sig i front. På anden pladsen, der ligger Jannik Sørensen. Og så ligger Joshua Krøyen på tredje pladsen og Nicky Strandholt på fjerde pladsen. Og denne stilling er fortsat uændret. Stadigvæk er det Niklas Clausen, der ligger i front. Og så sker der det for Jannik Sørensen, at han skrider for meget ud her. Og derved lykkes det så Joshua Krøyen at bringe sig op på anden pladsen. Og han skubber derved Jannik Sørensen ned på tredje pladsen, mens Nick Strandholt fortsat ligger på fjerde pladsen. Og det bliver således Niklas Clausen, der vinder heat nummer 15. Og så kommer Nikolaj, eller Nicky Strandholt her ind. I heat nummer 16, der har vi rød Jonas Jensen. Vi har i blå Patrick Josefsen, og i hvid Nikolaj Rosgaard, og i gul Morten Pibenbrink. Og der er det i gul, hvor den Pibenbrink, der er bragt sig i front. Mens Nikolaj Rosgaard, han ligger på anden pladsen, og så ligger Patrick Justen på tredje pladsen, og Jonas Jensen i rød på fjerde pladsen. Men det kunne se ud som om, at Jonas Jensen har maskinproblemer, i det han har slet ikke nær den samme hastighed, som de tre øvrige rytter har i feltet. Og det bliver således i gul Morten Pibenbrink, der kan køre i mål som sikker vinder af heat nummer 16. I heat nummer 17, der har vi i rød Mathias Nielsen, i blå Sam Jensen og i hvid Dominik Møser og i gul Peter Kakker. Og der er det hjemmebanerytteren Sam Jensen i blå,
der har indtaget førstepladsen. Og så indtager Peter Karker i gul andenpladsen, mens i hvid Dominik Møser og Mathias Nielsen kæmper om henholdsvis anden og tredje, eller om tredje og fjerde pladsen. Men Søren Jensen, han har indtaget førstepladsen. Og så ligger Peter Karker stadigvæk på andenpladsen, mens Mathias Nielsen og Dominik Møser fortsat kæmper om tredje og fjerde pladsen. Men det blev Mathias Nielsen, der indtog tredje pladsen, da rytmen kørte over målstregen. I heat nummer 18, der har vi i rød Kasper Andersen, i blå Martin Hansen, i hvid Patrick Hansen og i gul Emil Engstrøm. Og der er det i hvid Patrick Hansen, der har indtaget førstepladsen, og så ligger i gul Emil Engstrøm på andenpladsen, og Kasper Andersen, han ligger på tredjepladsen, mens Martin Hansen i blå, han er udgået af hele. Men Patrick Hansen, han har god fart på maskinen, og han har fået slået et gevaldigt hul til de to øvrige ryttere i feltet. Og det bliver unægteligt noget af en opgave for dem at nå ham. Mens Emil Engstrøm fortsat indtager andenpladsen, så ligger Kasper Andersen på tredjepladsen. Og det blev den stilling, der var gældende, da rytten er kørt over mål. I heat nummer 19, der har vi i rød Tim Sørensen. Vi har i blå Sam Jensen, i hvid Claus Wissing og i gul Jason Jørgensen. Og der er der en vældig kamp imellem Tim Sørensen og Claus Wissing. Men det blev Claus Wissing, der løb af med sejren, og han skubbede derved Tim Sørensen ned på andenpladsen, mens Sam Jensen, han ligger på tredjepladsen, og så ligger Jason Jørgensen på fjerdepladsen. Men Claus Wissing, han har indtaget førstepladsen og ser ud til at øge afstanden til de tre øvrige ryttere i feltet. Og han vil derfor, hvis han indtager den samme position, når rytmen er placeret målstregen, være sikker vinder af heat nummer 19. Og det lykkes faktisk her, så kommer Tim Sørensen ind på andenpladsen, og Sam Jensen på tredjepladsen, og Jason Jørgensen på fjerdepladsen. I heat nummer 20, der også er det sidste, der har vi i rød Jannik Sørensen, vi har i blå Niklas Clausen, vi har i hvid Patrick Hansen, og i gul Joshua Køjen. Og der er det i hvid Patrick Hansen, der er nu op på førstepladsen. Det gør han faktisk her, i det han overhaler, hvad det hedder, de øvrige rytter i feltet, og bringer sig derved på førstepladsen. Og så indtager Niklas Clausen andenpladsen, og Jannik Sørensen tredjepladsen, og Joshua Køjen fjerdepladsen. Men Patrick Hansen, han har god fart på maskinen, og vil derfor om et øjeblik kunne køre i mål som sikker vinder af heat nummer 20. Her kører rytten ud på sidste omgang, det er stadigvæk Patrick Hansen i hvid, der ligger i front, og så ligger Niklas Clausen i blå på andenpladsen, og Jannik Sørensen på tredjepladsen, og Joshua Køjen på fjerdepladsen, og det bliver den stilling, der er gældende, der hvor rytten er placeret målstregen. Det var således afslutningen på matchen, og den blev vundet, som det kan ses, af Grindsted med 37 point. Og så havde Glumsø 31, Holsted 28 og Esbjerg 23. Og så kan de fantastiske vindere af denne match indtage podiet, nemlig Grindsteds fantastiske ryttere og Morten og de henholdsvis holdleder og assisterende holdleder på Grindsted første divisionshold. Og vi vil naturligvis også benytte lejligheden til at ønske Grindsted hjertelig tillykke med sejren. Og så vil vi bestemt ikke undlade at sige tak til Holsted Speedway Club, fordi vi igen må gæste dem.
Og med disse ord vil vi ønske jer alle sammen en fortsat rigtig god dag, og tak fordi I kigger på vores film. Mange herlige hilsner fra Bente og Torkel Brunsbjerg i Skjern. Og prøv så lige at se den pligtopfyldenhed, som Ernst Bøgh han udviser. Her er matchen fuldstændig slut, og klokken den nærmer sig med raske fjed 22 om aftenen. Og hvad gør han? Han kører ud på banen. Fantastisk, Ernst. Det fortjener du rigtig stor tak og respekt for.